Velkommen til Bang & Olufsen Klostergade. Her kan du høre, se og røre ved alle de spændende Beoplay og Bang & Olufsen produkter. Vi har det hele klar til demonstration og glæder os til at dele oplevelsen med dig. I vores nyindrettede Beoplay Lounge finder du det komplette udvalg af hovedtelefoner og højttalere klar til brug. Sæt dig i de bløde møbler og find frem til dit yndlings Beoplay-produkt. I den store lydafdeling kan du i ro og mag teste det komplette lydprogram. Fra de ikoniske Beolab 18 til de overvældende Beolab 90. Vi står naturligvis også klar til at give dig en billedoplevelse ud over det sædvanlige med de fantastiske Beovision TV. Her går fremragende billedkvalitet og enestående lydkvalitet op i en højere enhed. Besøg os i Klostergade og oplev knivskarp billede og lyd i et design, som ingen andre kan.